Velkommen tilbage, 8. B. Jeg håber, I har haft en rigtig god jul, men nu skal vi i gang igen. Du skal nu i gang med forløbet musikvideoen mellem reklame og kunst, hvor du skal lære at fordybe dig i det multimodale udtryk. Og nu sidder du sikkert og tænker, hvad var det nu multimodalitet betyder? Og så skal I huske tilbage på dengang i 4. klasse, hvor vi havde om computerspil og Angry Birds. Der snakkede vi om, at der var 3 forskellige modaliteter, der blev benyttet. Der var billede, der var lyd, og der var tekst. Så en modalitet betyder altså en udtryksform, og multimodalitet betyder flere udtryksformer. Begrebet det arbejdede jeg også med i 5. klasse under emnet reklamer og dens virkemidler. Her arbejdede I både med trykte reklamer og filmiske reklamer, hvor I brugte forskellige analyseredskaber til at udlede reklamens virkemidler og betydning. Lige præcis for 1 år siden, der tog vi fat på arbejdet med reklamer en gang til. Og den her gang, der hed emnet reklamer og den skjulte budskaber. I det her forløb, der arbejdede I med at analysere og fortolke reklamen ud fra dens forskellige virkemidler og modaliteter. Det var I sindssygt dygtige til, og mange af de ting, som I lærte, brugte I bagefter i det efterfølgende arbejde med musikvideoer. I arbejdet med musikvideoer, der havde I et særligt fokus på 3 hovedgrupper, som musikvideoer så kan inddeles i. I kan måske huske dem, men performativ, kunstnerisk og narrativ. Siger det her noget? Det tænkte jeg nok. I det her forløb skal du arbejde med musikvideoen fra en helt anden vinkel, nemlig musikvideoen som multimodalt udtryk. Du skal arbejde med begrebet multimodalitet og lære, hvordan de forskellige modaliteter påvirker vores måde at se verden på. Du skal undersøge, hvordan musikvideoen som medie bevæger sig mellem på den ene side at være reklame, og på den anden side at være kunst. Du skal sammen med dine klassekammerater se, analysere og karakterisere musikvideoer, der udtrykker sig vidt forskelligt. Du skal også konstruere en idé til en musikvideo sammen med resten af klassen. Til sidst i forløbet skal du og dine klassekammerater i grupper producere jeres helt egen musikvideo, hvor I får mulighed for at vise klassen, hvad I har arbejdet med og hvad I har lært. Men bare vent. I tror, I er færdige nu, men det stopper slet ikke her. For alle disse multimodale konstruktioner og dekonstruktioner og produktioner, som vi har lavet igennem de sidste 5 år, har I al hemmelighed forberedt jer på arbejdet med vores næste emne, som bliver film, filmhistorie og filmiske virkemidler. Vi ses derude. Bum.